til dig, der gerne vil være en god listetyv. Sådan ville jeg have startet en video for 10 år siden, men i dag der starter den bare sådan her. Stille og roligt. Det er blevet tirsdag igen, og vi skal se på noget, jeg kalder nettets vilde livsprojekter. Vi skal se på en række små, sjove, fede projekter, som alle sammen formår at indkapsle tiden. Tiden på en eller anden speciel og anderledes måde. Og vi starter med at kigge på sådan nogle remakes af nogle gamle barndomsspillere. Jeg har fundet et par stykker frem her, som vi skal prøve at kigge på. Og jeg synes alle sammen, de er ret sjove. For nogle år siden, så forsøgte min bror og jeg også at lave nogle remakes af nogle af vores gamle barndomsspillere. Det blev knap så vellykket. Du kan se et par af dem her. Og det her fænomen med at sætte tiden i relief ved at tage nogle gamle billeder og måle dem op mod noget nyt, fungerer egentlig altid ret godt. Der er et andet koncept, der hedder Dear Photograph, hvor folk selv sender billeder ind, hvor de har taget et gammelt sted. Hvor de har taget et gammelt billede og holdt det op præcis det samme sted, som det billede engang er taget. Jeg kan prøve at vise jer det her, der er taget i New York, baby. Læg mærke til det her billede, det er taget den 10. september 2001. Der er et andet her med en pige, som i teksten til billedet skriver, at hendes far for 10 år siden lærte hende at køre på den her lille trehjulede cykel, men præcis den samme far, præcis det samme sted, lærte hende 10 år senere at køre bil, og det er der også et eller andet fint over, synes jeg. Der findes et væld af folk, som har lavet sådan nogle timelapse-billeder, hvor de har taget billeder af sig selv i 20 år, i 30 år, i 10 år. Wow, this guy took a photo every day in 10 years. Sådan nogle har du måske sikkert set. Jeg har også prøvet at lave lidt af det tilbage i 2012, men det holdt meget, meget kort tid. Jeg kan lige prøve at vise jer nogle billederne. Prøv, jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle se så havet ud. Prøv at se det her. Shit. Men nu skal jeg vise jer en timelapse med en tysk fyr, som havde målsat sig for at gå fra Kina til Tyskland. Det endte dog med, at han kun gik rundt i Kina, så han gik kun 4.500 km. Men det fede er, at på den her lange tur, der tog han en masse billeder af sig selv undervejs. Og jeg synes, vi skal prøve at se et lille klip fra den film, han endte med at sætte sammen. Det sidste eksempel, jeg har taget med til, handler om en 12-årig fyr, som da han var 12 år, valgte at interviewe sig selv i fremtiden. Han optog altså noget video med sig selv, hvor han stillede spørgsmål til en person, han ville være lang tid frem i livet. Personen han hedder Jeremiah og har lavet det her klip, som jeg vil vise jer nu, og jeg synes, det er fuldstændig genialt. Hello, Jeremiah. You look different. No shit. Yes, I'm 12 years old. How old are you? 32. Ah. Yeah. You look older. Well, thank you. Older than 32, you mean? Yes. Oh, even better. Good. It goes to show how much things have changed, yes. It does. Now I go, my hair, now right. Voice. Okay. Getting older, man. Getting older. Get down. Get, oh yeah. Well. Jeg har selvfølgelig lagt et link til den fulde video nede i beskrivelsen. Da jeg så det her klip, der fik jeg lyst til selv at have gjort det her som 12-årig. I dag er jeg 24, og jeg vil våge den påstand at sige, at når jeg er 34, altså om 10 år, så ser mit liv en lille smule anderledes ud. Der er i hvert fald sket nogle ting i mit liv, men hvad er der sket? Jeg har fået lyst til at lave sådan en video her, hvor jeg interviewer mig selv i fremtiden. Og prøv at høre, jeg laver ikke sjov. I år 2027 vil jeg lave en video, hvor jeg svarer på præcis de spørgsmål, jeg stiller mig selv i en video, jeg skal til at lave. Og her der skal jeg bruge din hjælp, for jeg kunne godt tænke mig at høre fra dig. Hvad skal jeg spørge mig selv om? Jeg har selvfølgelig nogle idéer, det er selvfølgelig mig selv, der ved det bedst. Men hvis du har en god idé til noget, man kan spørge sig selv om, hvis man først må svare på det om 10 år, så smid meget gerne en kommentar. Og derudover så vil jeg sige tak, fordi du så med. Det her var det 11. tirsdags tip i rækken, og hvis du har et godt tip, så smid det endelig min vej. Derudover så vil jeg også gerne høre fra dig, om du synes, jeg skal lave de her tips længere, eller om jeg skal lave dem kortere. Det her var et lidt længere, hvor jeg har taget lidt flere eksempler med af den slags. Men jeg har lavet en lille afstemning her, hvor du kan svare, om de skal være kortere, eller om de skal være længere. Fordi så kan jeg lidt justere, hvor meget tid jeg skal bruge på det, for at gøre dig super glad, for det er jo derfor, jeg laver det her. Indtil da, så må du have det rigtig, rigtig godt, til vi ses igen. Tak for dengang. Ha' en smuk tirsdag. Bye.